Jeg hedder Marianne, jeg er 25 år, og min far han har Alzheimers. Folk de spørger mig, hvordan det går med min far. De spørger ikke så tit, hvordan det går med mig. Og når jeg skal forklare dem, hvordan det går med min far, så siger jeg, at det går dårligt. Fordi det går dårligt. Så spørger de mig, hvordan går det dårligt? Og det har jeg svært ved at forklare dem. Fordi sådan en lille ting, som at min far ikke kan finde at sende en sms en dag. De forstår det ikke helt. Han er nok bare forvirret. Men det var, jo, det var han den dag. Men en mand, der har arbejdet i IT-branchen de sidste mange år, der lige pludselig ikke kan sende en sms. Altså, det er bare svært at se ens far forsvinde på den måde. Jeg tror, det er fordi, de ikke helt ved, hvordan de skal forholde sig til situationen, og så prøver de at gøre det så godt som muligt. Og de tænker, det er ham, der er syg. Og så er det selvfølgelig ham, det hele drejer sig om. Men det er lige så meget alle os andre, der omkring ham, der har fået den her sygdom. Jeg er en gang om måneden i en støttegruppe sammen med andre unge, og det hjælper mig meget. Det er der, jeg mest er ked af det. Jeg prøver lidt at gemme det til den gang, når vi ses. Fordi de forstår mig. De ved, hvad det er, jeg er igennem. Så det er rart at dele det med andre, der forstår lige, hvordan jeg har det. Vi snakker om nogle oplevelser, vi har haft med vores forældre, der er syge. Oplevelser, vi også har haft med den raske forældre. Frustrationer, vi har i hverdagen. De tanker, vi tænker, men ikke må sige højt, dem deler vi med hinanden. Og så er det rart at høre nogen, der er i samme situation. Det er bare vigtigt at huske, at man også godt må være glad. Det er også okay at have det sjovt og leve sit liv, uden at have dårlig samvittighed over, at en af sine forældre er syge. Så det prøver jeg så vidt muligt at holde fast i mit gamle liv, eller mit rigtige liv, hvis man kan sige det.